Toast. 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 Jeg står i kildepotnik til morgenmad. Et skivebrød, det er min favorit, ja, det er sandt. Smør det godt og læg det i ovnen. Snart er min toast klar til min morgenløn. Toast. Toast. Gylden og brød, en simpel glæde, jeg får aldrig nok af. Min yndlingsmorgenmad, ja, det er toast. Måske lidt ost eller et æg på toppen. Hvert bid af et fest, jeg ikke kan stoppe. Fra det første morgenlys til dagens slut. Toast er min ven, det gør mig glad og trygt. Uanset om det er sødt eller salt, toast gør hver dag lidt mere ballade. Så lad os fejre denne skive med glæde, for toast er livet, det er min ægte kærlighed. Så næste gang du står der med et smil, husk for toast, det er min stil. En skive lykke, en skive fred. Toast er min smag, min morgenmads glæde.